skal vi snakke lidt om Oscar, det vil sige det, man får i Hollywood, hvis man har begået et eller andet ekstravagant. Vi ved jo alle sammen, at Karen Blixen-filmen Mit Afrika, Out of Africa, fik 7 Oscars, og det kan Karen Blixen så måske glæde sig over i sin himmel. Men en anden dansker kan få fornøjelsen af en Oscar her i levende live. Han bor ganske vist i Holland, men han er da dansker. Han laver tegnefilm, og hans tegnefilm Anna og Bella fik en Oscar i tirsdags. En sød lille film, der handler om 2 gamle damer, som sidder og bladrer i deres fotoalbum og kigger tilbage og genoplever deres fortid. Manden, der fik Oscaren, Børge Ring. Velkommen, Børge. Skal vi ikke give ham et klap med det samme? Og Børge, hvad vil være rigtigt, at vi starter med at se din film? Ja. Børge, så du lige til at klappe. Ja, det var vane. Ja. Hvor har du ideen fra til den her historie? Jeg vil gerne vise, at man kunne lave tegnefilm for voksne, om voksne emner, uden at forlade det sprog, som er tegnefilmens stærke sider. For hvis man piller huden af den her film, så sidder der en Tom og Jerry indenunder. Den er skanderet fuldstændig som sådan en. Lige så hurtigt og med vibe som med den hurtige fortællemåde. Og man kan i tegnefilm bruge symboler eller metaforer, som man ikke kan tillade sig i realfilm, fordi man bliver grinet ud, ikke? Det er en ret brutal historie, synes jeg. Selvom den også har al sin skønhed. Ja. Hvorfor er den det? Nå, jeg synes, der er meget anden brutalitet. Jeg har lavet den, fordi der til Tegnefilmfestival kom så mange film, som havde en ond ambiance, ikke? Altså, en hvad? En ond udstråling. Ja. Som, nu kommer atombomben, og så begynder stenalderen i morgen igen, og så videre. Og en hel masse meget prætentiøse film, som er meget, meget dilettantisk udført. Så jeg skal lave en film, som handler om nul og niks, noget som alle ved. Men jeg skal sørge for, at de gælder meget for hinanden, for at modvirke den tendens. Men den handler også meget om jalousi, ikke? Jo, den handler om, hvis man absolut vil sætte noget i, hvad den handler om. Den handler om en person, der ønsker en anden død, ikke på grund af jalousi, og som derefter har enorm skyldfølelse over det. Og i Toronto, hvor den havde premiere, der kom der de næste 3 dage 42 kvinder til mig, og de havde alle sammen haft det ønske på et tidspunkt, at de kunne halshugge deres søster eller sådan noget. Men stykke for stykke troede de, at de var den eneste i verden, som var født så ung. Så de kom nærmest og takkede mig, fordi jeg havde gjort opmærksom på, at der måske var andre, der havde haft den samme idé. Du havde lettet dem for noget skyld? Jeg gav dem alle sammen syndsforladelse og sendte dem videre til himlen. Børge, ved du hvad, når man nu har fået en Oscar, så tror Gud og hvermand jo, at nu er din lykke gjort, og nu bliver du stenrig, eller hvad? Du fortalte mig faktisk, før vi gik ind, at det er nærmest en katastrofe for dig, det her. Jeg blev nomineret for en Oscar for en del år siden, og så havde jeg ikke noget at lave i 2,5 måneder. Fordi alle mine kunder, hvis jeg må kalde dem sådan, de tænkte, han har fået en Oscar-nomination. Fra kl. 12 i nat, så koster han 3 gange så meget. Nu hvor jeg ikke alene fået nomination, men også Oscar, så tænker jeg, nu koster han 6 gange så meget. Og hvad så regner du med, at nu er der ingen, der gider bede dig om at tegne noget? Jo, det gider det skal godt, men det var nok noget, inden de kommer igen. Men du er ikke steget i pris? Nej, men det har ikke noget med det at gøre. Men hvordan, sådan et job som det der, at være tegnefilmtegner eller animator, er det noget meget lukrativt og noget, som der er bud efter? Det kommer an på, hvad man vil. Altså, det er ligesom i kogekunst. Du har det fine franske køkken, ikke? Og du har, jeg vil ikke nævne nogen navn, men altså disse her ting oven på hinanden, ikke? Hvis man vil lave det sidste nævnte, så kan man blive rig, ikke? Og hvis jeg vil lave de der modbydelige serier til tv, som bliver lavet for en 1/5 af på budgettet for en fuld animeret tegnefilm, så kunne jeg godt blive rig. Men, og det vil jeg også gerne være, men jeg er ikke villig til at betale prisen for det.
Fordi hvis man kun laver ting for at tjene penge, så er man nødt til at tjene mange penge, for man har aldrig fornøjelse i sin arbejdstid, kun i sin fritid, og så vil man have kompensation for alle de sure timer. Og min kone og jeg, vi er sjov altid. Hvorfor bor du i Holland? Nå, der flyttede jeg ned for 33 år siden, og har haft det dejligt i 21 år på et studie der. Og jeg er blevet boende, og min kone er hollandsk, og mine børn er født der. Og med det, du laver, der er det vel også ligegyldigt, hvor du bor egentlig, ikke? Nej, Holland ligger meget centralt. Fordi du kan tage til Düsseldorf, eller til Bruxelles, eller til London, eller til Paris, lige så hurtigt, end du kan køre til Aarhus her. Egentlig så er du jo egentlig slet ikke tegner, vel? Du er musiker. Hvis jeg nu synger sådan en melodi som Danmark nu blunder den lyse nat, hvad ligger der så i det for dig? Jeg er ikke musiker eller tegner. Jeg er filmmager. Jeg er en filmmager, som kan animere, som kan lave fortegninger til at bevæge sig og spille komedie. Men jeg siger, hvad ligger der i den sang for dig? Det er en sang, som min far har lavet, og den får vi kodapenge af indtil 1996. Altså, du kommer af en komponistfamilie over fra Fyn, ikke? Din far var... Ja, vi er jyder alle sammen, men min far emigrerede til Fyn, da jeg var 9 år. Da du var 9 år, ja. Og der er du så vokset op som egentlig for at blive musiker, vel egentlig? Fordi du var jo bassist. Nej, mine forældre ville, at jeg voksede op til at blive gymnasielærer i Hjørring. Nå, men det ville du ikke? Jo, jeg har bare studeret latin og dansk i 3 uger. Ja. Det var, hvad det kunne blive til. Ja, så sluttede jeg mig til Caivans Orkester, så derefter gik jeg igen i tegnefilm. Jeg lavede min første tegnefilm, da jeg var 14 år. Det er den, der handler om en mand, der er til tandlægen, og så tager tandlægen fat i en tand med tangen, og så rykker han hele skelettet ud, ikke? Jeg er ked af, at vi ikke kan vise den. Vi prøvede at finde den for det. Jeg vil gerne have den. Vi fandt ud af, at den blev vist i Svendborg Kino i 1935, og så forsvinder den ud af Danmarks historie. Nej, men jeg vil gerne lidt ind på det der med din musikerløbebane, fordi lige nu snakker vi jo så meget om Leo Mathisen, og du er jo en af dem, der har spillet med Leo Mathisen, ikke? Ja, det er jo ikke noget. I hans orkester, Jeg spiller i Holland for hobby. Jeg spiller altid med på jazzfestivals og på plader og sådan noget. Og altid så... Ja, jeg holder det lige i perioder, men så det er ligesom solbrændthed. Det går af, hvis man ikke gør noget ved det. Ja. Men kan du lidt endnu? Ja, lidt. Ja. Vi fandt jo ud af, at du kan det der stadigvæk. Og så allierede vi os med Bent Scherf fra radioen, som du faktisk har spillet sammen med i radioen for mange år siden. I havde et program sammen. Ja. Og så tænkte vi, kan vi få dig til at give et nummer sammen med ham? Han sidder over ved klaveret der. Og bassen står klar til dig. Vi har en bas til dig.
til Børge Ring, Ben Scherf og på trommer Bjarne Rostvold. Det glemte vi at sige lige før.